Sæt dig lige. Hvor lang tid? 30 sekunder. 30 sekunder. Kom nu. Kom nu. Hallo. Er du klar? Vi begynder. Ej, du slog så stress. Jeg slog stille og roligt. Så slå ham. Slå ham. Så begynder vi. Så jeg prøver bare. Så prøver du. Så den starter. Ja, jeg kom ud lige lidt. Simon, jeg kom ud lige lidt. Du så mig engang, jeg så dig. Det er svært at forstå. Kom nu. Ikke på hovedet, dreng. Han slog mig på kæft. Kom nu. Kom nu ind på hovedet, dreng. Kom nu. Hvem er jeg med? Hvem skal slå? Der er mig. Os to. Ja. Okay, hvor slår vi? Skal I slå? Bare lige her. Nej, lad være, I skal ikke slå hinanden. Bare fyr igennem. Hallo, han er selv. Hallo, Prøv at fyr vi igennem det her hisse. I må ikke slå. I må ikke slå. Hvad laver du? Jeg har slået dig først. Kysser mig. I skal ikke slå. Nej, lad nu være, I skal ikke slå. Kom nu. Lige der. Jeg slår lige der. Kom nu. Nu har du bare kæmpe. Åh. Nej, nej. Åh. Ja, kom. Kom. Jo, kom nu, Esk. Kom på mig. Kom lige. Må jeg gøre det hårdt? Jeg er på den anden kæld. Shit. Hvor er det godt. Kom nu. Kom nu, Bakker. Kom nu. Det er cool. Hallo, vel, skal det have et godt. Hvor sygt. Kom. Nu tænker jeg, at jeg siger, at hun er der. Hallo, Mikkel, vi kan blive. Ja, på den her. Ja, nu. Vi fucking gør, mand. Hallo, vi skal høre hende her. Okay, jeg er bare lidt død på højre øre. Hallo, det er meget. Jeg har på øret, hun gør. Hvad? Det gør hun ikke. Jeg skal komme her. Nej, du stammer på øret. Jeg er helt over, jeg kommer på øret. Jeg er helt rød. Jeg har også i øret. Ej, igen, kom nu. Ikke på øret. Hallo. Karl bruger 3, du siger nu. Jeg har fået 2 slag af nu. 2 ting. Du synes, jeg er med også. Ja. Skriver du hjem, eller hvad? 3 ting. Du er. Hvem er fuld, Anne? Det er jeg. Hvem er fuld? Alias. Mikkel, optag. Mikkel, sluk.